This mouth pried itself open to Miracle Whip on a BLT with avocado. The tang played nicely with the avocado, and the sweet gave the tomato a tasteful boost. This mouth has been wide open ever since. Der er godt nok mange. Oh yeah. Men skal jo næsten have dem alle sammen, for de tjener alle sammen et godt formål. Jeg har selv 3-4 stykker, så jeg kan få det, jeg vil have, lige når jeg vil have det. Det er lidt uoverskueligt. Så det er mega fedt, at man kan have dem samlet. Alle sammen det samme sted. Det spiller. Frederik her betaler 1 krone om dagen for at være basismedlem i Danmark. Derfor vil Peter en dag kunne hjælpe ham med kontaktlinser. Så skal vi bare se. Placer dig rigtigt, når du træner. Så undgår du skader. Meet me down by the old oak tree where you can